bagefter, så kan vi se, om det er det. Kom. Prøv lige at vende ryggen på det, så vi kan se, at det er liv i det. Yes, yes. Nå, så tager den. Se, hvad det var. Der er stadig liv i skærmen. Så må vi jo kunne se, at den pizza også. Ja. Ja, det har vi desværre haft nogle problemer med folk, så ja, det ved jeg godt, men det er det. Hvem må I få?